Rolf Andersen i Middelfart nyder at holde hovedet i gang. En af de store interesser er, hvordan man har været i stand til at bygge pyramider på en tid, hvor den teknologiske udvikling stort set ikke fandtes. Lidt efter lidt kommer han frem til nye teorier. Mit navn er Rolf Andersen. Det, I nu skal se, er program nummer 4 i serien. Det handler om, hvordan man kunne bygge pyramider for 4.500 år siden. Der er mange tusind forskere, der har prøvet at løse denne gordiske knude, dog uden resultat. Hvad er det så, jeg har gjort, som de lærte ikke gjorde? Det skal jeg sige. Jeg har bygget modeller med de materialer, man havde dengang for 4.500 år siden. 95% af disse modeller har endt deres jordiske liv til småt og brandbart. De sidste 5% er blevet til det, jeg skal demonstrere om lidt. Rigtig god fornøjelse. Jeg vil gerne starte udsendelsen med at fortælle, hvilke materialer man havde på det tidspunkt for 4.500 år siden. Det var meget, meget få materialer. Og det, jeg har legnet op her, det er sådan set det, de havde. Og jeg vil nu lige prøve at gennemgå det. Man havde massevis af kork. Det kommer vi tilbage til. Der er et helt specielt område på det. Så havde vi en masse træ, der var skåret i planker. Og de havde en masse tovværk. Tykke stykker tov. Så havde vi vand her, fordi sådan noget kork, det skal jo flyde i den her udsendelse. Så havde vi noget, der lignede en hammer. Det var ikke den her. Den har jeg købt på en genbrug. Men en god stor hammer, og så havde man dyvler. Dyvler, man kunne banke træ sammen med, hvor man havde noget specielt lim. Vi ved ikke, hvad det er for noget lim, men noget lim havde man. Og når man satte to stykker træ sammen, satte den dyvle igennem, så holdt det. Derudover havde man en slags cement. Der er ingen, der rigtig ved, hvad det består af, men det er i hvert fald et bindemiddel, som man har brugt til opfyldning mellem stenene i pyramiden. Og alt det her materiale, det brugte man jo til at lave sådan nogle kasser, som denne her. Det er jo faktisk det samme som en båd, kan man sige. Den skal bare være vandtæt, og det har man jo altså så kunnet gøre, ligesom man har lavet en båd og smurt noget tjære indeni og noget tovværk og ting og sager. Og jo mere man smører på, jo mere vandtæt bliver den. Og den her kasse, den har jeg afprøvet, og den er faktisk rimelig vandtæt. For at ligesom at fortælle, hvad det her går ud på med at løfte ting op. Så har jeg lavet sådan en lille model. Det er en kasse af træ, og så har jeg sat en glasrude i, så man ligesom kan se, hvad der sker. Det her, det er flamingo. Og dengang var det så kork, men jeg bruger flamingo. Det sætter vi ned i her. Og så kan man se, der er lidt vand nede i bunden her. Det store spørgsmål er jo så, hvor meget kan sådan en klods flamingo bære? Her har jeg så en... Den er sgu tung. Her har vi sådan en sten, den vejer 10 kilo. Og den prøver vi at lægge på her. Og så kan man jo ligesom se, at vandet stiger. Men der er alligevel lidt plads her nedenunder. Vi prøver lige at fylde en lille smule mere vand på, så man kan se, at den stiger. Jeg henter lige noget vand herovre.
Man havde naturligvis ikke vandslanger og alt det her pjat. Så man har jo selvfølgelig brugt mandskab til at fylde vand i sådan en beholder. Du skal tænke på, at den her, den er 2x4 meter, og der ligger omkring 10 kubikmeter kork i. Så det er jo nogle voldsomt store ting, vi har med at gøre her. Nu prøver jeg at fylde lidt vand på her. Så kan vi se, at der sker noget her. Jeg plejer at blive rigtig våd, når jeg laver det her. Nu kan man jo ligesom se, at det der stykke kork her, det bærer 10 kilo. Kan du så forestille dig, at korken er 10 kubikmeter stort, så kan det bære 10 tons. 1 kubikmeter svarer til 1 tons. Så vi prøver lige at se, om den kan klare lidt mere. Vi tager 5 kilo ovenpå, og så stiger vandet jo. Og vi kunne faktisk godt tage 5 kilo til. Men det her, det er jo kun for, at man skal kunne forstå, hvor store kræfter vi har med at gøre. Så vi går videre i programmet. Det her apparat, det gik vi igennem sidste gang. Og det er der ikke så meget at sige om, ikke andet, end at den kører på samme princip. Der er vand i en beholder, og vandet trykker den her op, og den her sten ryger ned her. Det er lettere at komme ned ad bakken, end op ad bakken. Og i stedet for, at der er flere hundrede mænd, der har skulle skubbe den her, har den jo faktisk skubbet sig selv. Der skal ingenting til, før den kører ned. Så skal vi forestille os, at når den kommer ud her, så er der en plade, ligesom denne her. Den kører ind på den plade, og så stiger den op, og så kører den ned af den næste. Og sådan har man jo kunnet flytte rundt på det, og man kan have lavet kilometer lange sådan nogle ting her, så man ikke skulle løfte sten og skubbe sten. Det er meget vigtigt at forstå, at når sådan en vejer 10 tons, så skal der en 300-400-500 mand til at skubbe den. Her der skubber den sig selv. Det er noget, der er bestemt ovenfra. Det er noget, der hedder tyngdekraft. Så det er ligesom det, jeg har kunnet få det til her. Den tog vi sidste gang, så nu skal vi videre. Den her maskine, det var faktisk den første, jeg lavede. Ej, det var det så ikke. Jeg lavede et par hundrede før, men den her, det var den første, der virkede. Så det er jo sådan en, som vi også har set sidste gang, hvor vi fylder vand på her. Vandet kommer ned og løfter den her kork op. Det er i sig selv nøjagtigt det samme som de andre. Hvis nu man i meget korte træk skal fortælle det. Den her lille maskine løfter op til 100 tons. 100 tons, hvis du ganger det op. Jeg har siddet ovenpå den, og så er der 30 kilo ballast i de her arme. De her arme, de kan jo så køre frem og tilbage, hvilket vil sige, at når du kører den ud her, sætter et tov i, så kan den løfte flere tons. Hvis de der tons, de skal derover, så kan den her dreje. Ja, nu er der et vindue i vejen, men
den kan dreje 360 grader. Så de her mange tons, dem kan du flytte over på den anden side af den her maskine. Prøv at forestille dig, at der står sådan nogle maskiner, nogle kraner. De har måske haft, jeg ved det ikke, men jeg vil gætte på i hundredvis af sådan nogle kraner og løfteredskaber, som kan alt muligt forskelligt. Og det jeg har fundet frem til, det er, at jeg er overrasket over, hvor meget de kan. Men på en eller anden måde, så har det jo lykkedes for dem, for pyramiderne står der jo. Og det her er den eneste måde, de kan have løftet dem på. Der var ikke noget, der hed byggekraner dengang. Det her, det er datidens byggekran. Den kan løfte op, den kan dreje rundt, den kan sænke ned, den kan en masse ting. Og for det ikke skal være løgn, så skal vi over se på en lille model, jeg har bygget, som kan endnu mere. Her skal jeg lige indrømme, at jeg har snydt en lille smule. Det er ligesom, når man ser sådan en udsendelse med kokke i fjernsynet. De snyder altid lidt, og så har de altid lavet lidt på forhånd. Det her, der har jeg snydt, men til gengæld er jeg ærlig med det snyd, jeg har lavet. Her, for eksempel, der er lidt metalskinner. Det havde man ikke dengang. Jeg forestiller mig, at de havde nogle træplanker af en meget hård træsort. Og når man har det, så kan man med sådan en kasse her, den vejer vel et tons eller sådan noget, så kan man køre den frem og tilbage. Hvis man har sådan en skinne, så kan den køre frem og tilbage uden de store problemer. Og ikke nok med det, den kan selvfølgelig også dreje rundt. Nu har jeg sat en lås på. Det var datidens låse, det her. Så kan den dreje rundt. Og vi kan sætte en sten på her. Og vi kan køre den tilbage igen. Og bearbejde den sten her. Det skal vi så ikke lige gøre nu. Men det ser vi lige om lidt. Vi låser lige den her, så den ikke ryger mere end en lille stykke frem og tilbage. Så kører vi den frem i position her. Og det, der så har været meget spændende for mig, det er at fortælle om, hvordan man kunne få de der sten i forskellige former. Altså, at man ligesom kunne save og bore og gøre ved. Man må have haft en eller anden ting til at save i sten. Og det har jeg spekuleret meget over. Og mit forslag, det er her. Man har haft sådan en kasse. Man har fyldt noget vand i. Der har selvfølgelig været nogle meget dygtige folk, der styrede det her. Der har nok været en formand, der har råbt og skreget, at nu skal man det, og nu skal man det. Og jeg er jo helt alene, så derfor laver jeg jo nogle fejl. Men nu kan vi se, at nu stiger den her kalorius op. Og jeg vil gerne have noget ligevægt i den her. Så jeg har med håndkraft lavet sådan en sten. Den kunne være lagt på med det her apparat, så man havde bragt den over her. Nu prøver vi lige at se, om det her virker. Jeg håber, det er gjort forståeligt, at når man fylder vand i her, så hæver den her sig. Når den
Når den kommer op i en bestemt højde, så har man faktisk sådan en rigtig, rigtig smart ting. Og det er jo, man kunne kalde det en gyngesav. Der er savtakker her, og der er savtakker her. Og det gør jo, at man kan, ligesom en ganske almindelig gynge, så kan man save frem og tilbage. Og det, der så er spændende, det er jo så, at alle, der har savet, de kender det der med, at man saver i noget, og så sidder saven fast. Det er møg irriterende. Altså, man bruger alle kræfter på at få den der sav til at køre. Man kan gøre to ting som håndværker. Man kan lige smøre metallet her med lidt olie eller fedt. Så kører den lidt lettere. Men det tænkte man ikke over dengang. Så de har lavet et andet system. Og det skal jeg prøve at vise nu. Når man skal save i sten, så kunne man ligesom forestille sig, hvis saven kommer helt ned på her, så sidder den fast. Den er næsten ikke til at rykke frem og tilbage. Men hvis saven kommer ned med én tak, så går det meget nemmere. Bare en enkelt tak. Og det er den der maskine, den kan. Og vi går lige tilbage til maskinen her, og så tager vi en sten med. For at sænke den sten her, så lukker vi noget vand ud af beholderen. Den her gyngesav, den skal så ned og have fat i den sten, men den skal jo køre sådan i bue, så den ikke tager fat. Den må ikke sidde fast jo. Og derfor skal jeg være lidt forsigtig her. Jeg tror godt, den kan lige nøjagtigt gå ned og få fat nu. Man kan ligesom høre, at der sker noget, ikke? Den tager kun én tak ad gangen og går ned og rører. Og det her, det kunne vi jo så blive ved med. Det tager cirka... Den her, det tager sådan cirka et kvarter at save den igennem. Det har vi så ikke tid til. Men, som jeg sagde før, kokke har de fiduser, de har lavet lidt på forhånd. Så hvis vi lige ser det øjeblik, jeg savede, der er savet sådan et par millimeter i den her. Og jeg har lavet sådan en her i forvejen. Og den er her. Når man saver den igennem, så får man faktisk tre stykker sten. Og det gør jo så, at hvis du fjerner den her midterste sten, så vil de to andre passe 100% sammen. De passer så godt sammen, så man ikke kan få kreditkort ned imellem. Så den der meget simple måde at save på,
Det kan man faktisk godt have lavet. Og da jeg havde gjort det der, så tænkte jeg, jamen så må det jo også være sådan, man har skåret i smi. Og skære noget i 45 grader, det er ret svært. Især for 4.500 år siden. Man vidste jo dårligt, hvad smi var. Men der blev jo bygget en pyramide, og alle de sten, der er på ydersiden af pyramiden, de er skåret i grader. Og det har jeg så prøvet at efterligne. Og det har jeg sådan set gjort her. Vi har nøjagtigt den samme sten. Sådan. Men jeg har skåret den på en lidt anden måde. Og resultatet, det er jo, synes jeg selv, forbløffende. For når man ser de her, når man ser de her film med pyramider, så er der altid sådan nogen, der er stablet oven på hinanden. Og de passer jo sammen. Når det er savet, så passer det sammen. Og du kan jo, du kan ligesom fornemme, at her kommer pyramiden, ydersiden af pyramiden. Den kommer op her, og når den er færdig, så ligger der en sten her, og så kommer den næste, og lige pludselig så er man oppe på toppen, og så er pyramiden stort set færdig. Så det kan altså lade sig gøre at skære i sten. Det vi nu skal se, hvis nu vi forestiller os, at det her, det er en sten, der ligger i bunden af pyramiden. For at den her skal være glat hele vejen op ad pyramiden, så må vi have nogle sten, der passer ind i den der. Så den næste sten, den kommer der. Fordi der skal ikke være mellemrum her imellem. Og det har været ret vigtigt, at det har været en ret ensartet flade. En af de ting, der har undret alle forskere, det er sådan set, hvordan de fik sådan nogle sten glatte. Og de er faktisk meget glatte, især i kongekammer og dronningekammer, der er de jo spejlblanke. Og jeg mener jo så, at man har i den her maskine, der har man lavet en sliber, så sådan en sten kan komme ind under her. Og nu skal vi regne med, at de vejer stadigvæk tons, ikke? Men når sådan en sten, den bliver gynget hen over stenen, så vil den sten, der ligger under, blive spejlblank. Og der skal ingen kræfter til. Man skal ikke bruge nogen kræfter, fordi den her holder jo. Jeg håber, man kan høre, at det skuer imod her. Når så den er blevet rimelig blank, så hælder man noget vand ud af beholderen. Bare en lille smule. Og så kan den jo så køre videre og slibe. Og efterhånden, som man sliber ned, så hælder man noget mere vand ud af beholderen. Man kan ligesom høre, at den tager mere og mere fat i stenen. Nu begynder den at blive lidt stram, den her. Men nu skal man jo så prøve at forestille sig, at i hele det der kæmpe kompleks, der har været masser af de her maskiner. Ja. Det er jo ligesom hjemmearbejde. Man får en computer med hjem, og så laver man tingene hjemme. Her har man så fået sådan en stillet op på sit sted. Og det eneste, de skal gøre, det er at slibe sten. Og vende stenen rundt, der har de jo så haft en anden ting til at løfte og vende. Det er jo meget nemt at afmontere den her sten. Så kommer den her haløjse. Den kommer hen og fisker
stenen op, og så kommer der en anden sten på, og den her kan blive vendt. Så altså, det har kørt som et samlebånd, det her. Og jeg tror absolut ikke, det har taget mere end 10 år at bygge den pyramide. Man siger, at det er 20-30 år. Det tror jeg ikke på. Man har fået oppe fra, hvor stenene er blevet hugget, der har været samlebånds til at stenene løber ned ad bakken, den kører henad der, ud på en tømmerflod, ned til pyramiden, og med de her apparater op til selve pyramiden. Og der har stået sådan 3, 4, 5, 10 af de her maskiner, der har taget fat i dem og lagt dem på plads. Det er sådan, jeg tror, det er lavet. Og I er meget velkommen til at komme med andre idéer, fordi jeg er meget videbegærlig med det her. Men jeg tror, jeg vil sige tusind tak for i dag. Det har været en fornøjelse. Jeg håber også, det har været for jer. Tak.